Bling! Har du bare ramme? Jeg går min bedste, Ragnhild. Godt. Yay! 20. Yes. Og så går vi ind i dagens oversigt. Og så skal jeg starte den og gå ud, ikke? Jo. Eller skal jeg ryste den hen først? Jeg tager rysten lidt. Ja, det er fint nu. Og så går jeg ud. Den skal også så meget afspille som en lyd, den der. Skal jeg så går jeg ind i den herfra, uden at ryste. Du skal ikke drille os. Stod den ikke på? Nej, det gør den ikke. Nej, den stod på 6. Den stod på 6. Og så ryster vi den lidt. Vi danser. Det gør vi boogie og så drejer vi omkring. Og så går vi. I ring. Hey! Jeg kan godt lide, at du swipede den så meget, så du swipede telefonen skæv. Og jeg skal lige ryste den. Tror du, det går? Ja. Jeg kan ikke have en kasse nummer. 51, 97, 78, 99. Jeg kan ikke ændre sådan noget. Du var heldig, at jeg tastede rigtigt der, var. Det ser virkelig godt ud, det der. Vi skulle lige have omdødt sådan til at være step the check. Ja. Det kunne være fedt. Det var flot, den der lavet. Historik. Så, ja, tak. Nej, Katrine!